Morten, i morgen der venter Fremad Amager i premieren i Nordic Bet Ligaen. Hvilken modstander er det, der venter os? Der venter os et hold, som er rigtig gode på bolden. Mange gode tekniske spillere. Og et hold, som jo i sidste sæson fik den bedste placering i 15 år i klubbens historie, så i seneste 15 år. Så vi har stor respekt for Fremad Amager, som jo var tæt på at komme med i oprykningsræset, men jo lige missede det allersidste. Jeg ved, du har spurgt Fremad Amager til at spille med i toppen af rækken. Hvorfor tror du det? Jamen, fordi man kan se, at det er et hold, der øver sig på noget, og det er meget tydeligt, at især det i opbygningsspil, at de kan gøre det på forskellige måder. Vi har også set dem forsvare på forskellige måder, pres høj, forskellige preslinjer også. Når de står lavt, nogle gange står de med fem og står meget kompakt. Så det er meget tydeligt for mig, at udover at de har nogle dygtige spillere på mange forskellige positioner, de får nye spillere ind, der bliver også brugt nogle penge i Fremad Amager. Så jeg tror egentlig, at de lidt skjult går og tror på, at i år kan være året, hvor de kan komme i Superligaen. I har i truppen talt rigtig meget om tålmodighed. Hvordan skal I udvise det? Jamen det er jo, at målet er selvfølgelig at rykke op i Superligaen, men det er jo ikke noget, vi gør i de første 7-8-10 kampe, så det bliver ikke nogen lineære rute, vi kommer til at tage. Der er mange hårde kampe, der venter der forude, og Fremad Amager er den første, og det er en virkelig svær modstander. Selvfølgelig har vi meget stor tro på egne evner, men nu har vi jo kigget på Fremad Amager, som er den første modstander, og allerede der kan vi se, at der venter os hård modstand, så vi skal være skarpe, og ved også godt, at der er mange kampe forude, så det er ikke første kamp, der kommer hen og bliver afgørende. Kunstgræs, det er for mange fodboldspillere en lidt træls størrelse, især uden for vinterhalvåret. Hvad er det, der er svært ved kunst? Ja, nu kommer jeg jo fra en generation, hvor vi ikke havde kunstgræsbaner, så det er klart, at når vi træner på græs, så vender man sig til boldens bane og boldens opspring, som er på en helt anden måde, end den er på kunstgræs, også når man dribler, og alle berøringer bliver anderledes. Til gengæld kan du regne lidt mere med, at du i hvert fald ikke ryger ind i en knold eller sådan noget, men jeg tror, at spillerne, langt de fleste spillere, vil helst spille på græs, men jeg kan også fornemme, at den yngre generation, for dem er det stort set ligegyldigt. Så det skal i hvert fald ikke være nogen undskyldning for os, hvis vi ikke får noget resultat.